ægte storhedsvanvid end falsk beskedenhed. Han fylder jo det hele. Det er da utroligt, at han kunne score hende. Ja. Tag nu et billede for fanden. Far er syg. Han er blevet indlagt med hjertetilfælde. Fy for satan, det kan sgu da være farligt. Det kan man dykke af. Har du besøgt ham? Hvad, han smed mig ud? Ud? Ud for helvede! Ud! Du kunne godt lige have givet ham en chance. Han har fået sin chance. Jeg forstår ikke, at du kan holde ham ud. Der er mange ting, du ikke forstår, Vincent. Både med kunsten og med kærligheden. Hvem er du? Jeg er kommet for at følge dig på vej, Torvald. Skrub op på psykiatrisk afdeling, hvor du hører til. Jeg er en engel. Du får nogle dage sammen med mig. Så kan du se på dit liv. Jeg er død. Den her, den er dejlig, Lue. Jamen, det var... Nå ja. Du kan risikere at blive forkølet. Hvis du er en engel, må vingerne. Man behøver ikke vinger for at kunne flyve. Jeg savner far. Jeg savner også dig. Ved du, hvad han efterlader sig? En helvedes bunke penge. Jeg tror ikke på, at du er så kold i røven. Jeg tror bare, du savner ham et eller andet sted. Men du har mig. Det er ikke det samme. Så nu må du fandme være nok! Kærlighed, Vincent. Jeg har åbnet for sluserne til totalt kaos. Det skulle du tage og prøve. Du er så dum at høre på. Og det er da begrænset, hvad man skal finde sig i, selvom man er død. Jeg tror, at din død bliver en kæmpe succes.